Kan man til at sige, at I egentlig bare oplever, hvordan det er at være professionel nu? Jeg vil sige, det der med professionel og fuldtid der, det er først nu, vi opdager det. Vi har været deltid indtil videre, og nu mærker vi egentlig, hvordan det er at være fuldtid. Ja, en tysker ved navn Alexander Zorniger er nemlig kommet til Vestegnen og har i den grad udfordret træningskulturen i Brøndby. Der er indført dobbelt træningspas, ualmindelig lange træningsdage, og spillerne bliver nu overvåget med både kamera og GPS. Ingen kan stå stille, uden at det bliver noteret. Ingen kan lade være med at tage ansvar. Men vigtigt, så er der virkelig blevet rykket ved kulturen og mentaliteten på Vestegnen. Har træningskulturen ændret sig? Meget. Altså, vi har hele tiden snakket om, at det er en kliché. Vi vil gerne vinde, og dit og dat. Men altså, jeg har ude for at gøre en ting, og det er at vinde trofæer til klubben. Og det starter allerede på træningsbanen. Og det kan jeg også godt mærke, vi vil vinde alt, hvad vi kommer i nærheden af, og det er ikke noget med at smile efter en tabt træning. Det er slut herude. Ja, mentaliteten er i den grad en anden nu. Nu skal der altså leveres på Vestegnen, ikke så meget snak om processer og gode intentioner. Som en klar modsætning til Thomas Frank, så er Zorniger kommet til med en kærkommen omgang tysk hæftrit og retning, som de virkelig har savnet i Brøndby. Jeg kan sgu meget godt lide på den her måde, at den er meget hård og kynisk. Det er den her fodboldverden, hård og kynisk, så det kunne jeg måske godt have manglet lidt der. Men altså, Thomas er den, han er, og det er meget med snak og ikke så meget. Men der var måske nogle gange, hvor vi bare skulle have en sviner efter en lortepræstation, i stedet for at snakke om tingene. Det er i hvert fald en anden måde, det her. Der er ikke så meget snak, der er ikke så meget diskutere frem og tilbage. Han er meget klar i sin kommunikation. Så kan man altid være uenig eller enig, men man ved i hvert fald, hvad han gerne vil have. Ja, selvom det foregår på gebrokken engelsk, så er kommunikationen blevet meget mere tydelig. I Zorniger har Brøndby fået en leder, der ikke ryster på hånden, og spillerne tror så meget på ham og på projektet, at sammenholdet er blevet ekstremt meget bedre. Det er unikt. Jeg tror ikke, vi har haft så godt et sammenhold herude, i hvert fald i min tid. Det er alle, der føler, hele holdet føler, vi har en rolle og er vigtige for holdet. Vi er blevet en enhed, og vi har brug for alle mand, og det ved alle, og det kan man også se, når vi er nede og jubler ved sydsiden. Det er alle, der er med, også dem, der har været oppe på tribunen, de kommer ned og fejrer os. Hvorfor var det ikke sådan under Thomas Frank? Det synes jeg også til dels det var, men det var bare måske, der var også nogle andre typer dengang, hvor det måske var lidt en anden stemning i omklædningsrummet. Den måde, vi spiller på, og det system, som Alex ligesom er kommet ind med, der skal man også tro på det som en enhed. Hvis der er en, der ikke tror på det, eller en, der hænger lidt, så falder hele kortspillet, ikke? Altså, det er så vigtigt, at alle ligesom har den samme tro på det, ellers så fungerer det ikke. Sammenholdet er afgørende for succesen i Brøndby. Alle skal tro 100% på projektet og tage ansvar, ellers så går det galt. Og uden ældre koryfæer som Daniel Agger og Johan Elmander alene så opad, så er de unge Brøndby-drenge virkelig trådt i karakter. Vi er blevet nogle voksne mænd, der skal løbe de rigtige meter, og hvis vi ikke gør det, så får vi det at vide lige med det samme. Der bliver holdt øje med os, og det er fedt. Det er med til at give noget ansvar til os, også nogle unge spillere. Det er jo dejligt med mere ansvar, og det er jo også noget, jeg har savnet, synes jeg, i den tid, hvor der måske var, lad os sige, en Daniel Agger, ikke, og en Johan Elmander og nogle større spillere, som man kunne læne sig op af, og i nogle tilfælde måske også gemme sig lidt bag. Også unge, det er os, der bliver sat ud i krig nu, og det er os, der skal stå frem. Så det har været godt for os.